fakultet i mange år, og jeg lærte en del ting. Ja, i går aftes mødte jeg en stud, der sad og græd, at han kunne ikke endnu, da det var den lejns tid. Han sagde, kære professor, kan du hjælpe mig? Jeg dumpede ham på sted og rendte som min vej. Hey, spørg om hjælp, hvis du er i tvivl. Jeg svarer ikke på min mail, for jeg er pattestiv. Jeg kan ikke klare alle studerne selv. Og spørg min PhD, for han har intet liv. Ja, I forventer, jeg kan rime. Det kan jeg sgu heller ikke. Ja, så var der jo dit liv sådan en høj og ranglet fyr. Han blev min PhD, for hans tid var ikke dyr. Han ringede til far med Danmark og bad om mere løn. Desværre hørte jeg det lap, så nu er han ikke så køn. Spørg om hjælp, hvis du er i tvivl. Jeg svarer ikke på min mail, så jeg er pattestiv. Jeg kan ikke klare alle studerne selv. Og spørg min PhD, for han har intet liv. De studerende er så udulige. Ja, så var der jo Emma, der godt kunne lide en drøm. Alternativ studieplan, ja det var vejen frem. Hver aften på lummeren kunne du finde hende på sin plads. Jeg skar en ledning over og fyldte rummet med gas. Hey, spørg om hjælp, hvis du er i tvivl. Jeg svarer ikke på min mail, for jeg er pattestiv. Jeg kan ikke klare alle studerne selv. Og spørg min PhD, for han har intet liv. Men der er nogle studerende, der også kan finde ud af deres arbejde. Ja, så var der jo Gitte, hun var så godt på vej. Hun æsede alle bag, ja, studiet var en leg. Men jeg blev hendes vejleder, da skadeår var slut. Jeg dumpede hendes bachelor, så sygden gik kaput. Hey, spørg om hjælp, hvis du mangler svar. Professoren han er nøgen, villig og så klar. Pingo er fik sin PhD, takket af mig. Og har du mange penge, så vil jeg hjælpe dig.